Håndmødte. Ja, håndmødte. Så begynder vi slutspillet i Yngre Drenge Elite på bord nummer 6. Markus Jacobsen, Amager BSK, Janus, Løhøj, Vedsted, Gladsager, Dommer, Hansen, og på bord nummer 7 spiller Nicoline Kure, Amager BSK, Theo Gård Rode fra Essen på Pien Sorgenfri. Dommer det Mads Hylder af Lirum, og nu på bord nummer 7. Skal vi have en anordnelse i yngre pusling og pige. Vi skal have de to bedste, det bedst placerede op til dommerbordet. Det er Fiona Overgaard, og det er Anastasia Christensen. Hvis I vil komme her til dommerbordet. To i yngre pusling og pige blev Anastasia Christensen, Amager BSK. Og vinderne af rækken blev Fiona Overgaard fra Gladsaxe BSK. Tillykke til jer.
en